Du skal skrive om at forsvinde, sagde jeg. Jamen, du findes, sagde jeg. Hvis du forsvinder, forsvinder du, sagde jeg. Jamen, du findes jo, sagde jeg. Du skal tale om at blive usynlig, sagde jeg. Jamen, jeg kan se dig, sagde jeg. Du skal tale om at blive hørt, sagde jeg. Jamen, jeg kan høre dig, sagde jeg. Du skal tale for at blive hørt, sagde jeg. Jeg hører, hvad du siger, sagde jeg. Jeg hører, hvad jeg siger, sagde jeg. Du hører mig, sagde jeg. Jeg ser dig, sagde jeg. Jeg ser, sagde jeg. Jeg indser, sagde jeg. Jeg er intet, sagde jeg. Du er noget, sagde jeg. Jeg er noget, sagde jeg. Du har altid været noget, sagde jeg. Jeg har altid været noget, sagde jeg. Man kan ikke oversætte verden, sagde jeg. Du er ikke nogen, sagde jeg. Hvad sagde du? Sagde jeg. Jeg sagde du, sagde jeg. Jeg siger jeg, sagde jeg. Jeg er i nutid, siger jeg. Jeg er i fremtid, siger jeg. Jeg er intet, siger jeg, sagde jeg. Du er intet, vil jeg sige. Intet.